Velkommen til. Mit navn er Jane Kusk, og jeg er ekspert i mad og type 2-diabetes. Hvis ikke du kender den, så er jeg forfatter til bogen Spis dig fri for type 2-diabetes. Sænk blodsukkeret ved at glemme alt, du har lært om fedt. Og det emne, I har valgt, vi skal tale om i dag, er netop fedtet, og det har jeg glædet mig rigtig meget til. Emnet i dag, det her med fedtet, det er jo meget omdiskuteret, og det er noget af det, der kan gøre det svært for folk sådan i første omgang at kaste sig ud i de her anbefalinger, som vi har hos Triba. Og det kan også være lidt svært at måske melde sig til vores forløb og få den hjælp, der skal til for at spise sig til et blodsukker i balance, hvis man stadigvæk er bange for det her fedt. Fordi som du nok også kunne fornemme på titlen af min bog, så er jeg ikke så bange for fedt. Jeg havde en ret sjov oplevelse her i weekenden, fordi jeg var ved at rydde op på loftet. Og der fandt jeg simpelthen i gemmerne, jeg anede ikke, at den fandtes mere, men jeg fandt simpelthen i sådan en gammel kasse min opgave fra 3.G. Jeg har måske nævnt den før, men nu har jeg den simpelthen i hånden. Fra 1997, der skrev jeg en 3.G-opgave om fedtstoffer i kosten. Det var ret sjovt at finde den. Og jeg kunne selvfølgelig ikke lade være med at læse den og sådan være nysgerrig på, hvad var det egentlig, jeg gik op i dengang. Min interesse for fedt, den stammer altså mange, mange år tilbage. Og dengang jeg skrev den her opgave om fedtstoffer i kosten, der tog jeg selvfølgelig udgangspunkt i, hvad der stod i biologibøgerne, og hvad der sådan var offentligt tilgængeligt. Så jeg må sige, med den viden, jeg har i dag, og hvis jeg var censor for den opgave i dag, så ville jeg nok ikke bestå den. Fordi det var den her fedtforskrækkelsestid tilbage i 90'erne, og jeg skriver blandt andet, at det er kulhydraterne, der mætter, og fedtstofferne, der ikke mætter, fordi de har så mange kalorier. Og i dag, der siger jeg jo fuldstændig det modsatte. Og tilbage i 97, der havde vi ikke rigtig endnu set konsekvensen af den her fedtforskrækkelse, hvor vi desværre bare er blevet tungere og tungere og mere kronisk syge. Fordi vi tog så meget fejl omkring både det med kulhydraterne og sukkeret, og også med fedtet. Så jeg er heldigvis blevet klogere. Der er rigtig mange, der er blevet klogere, men der er også rigtig mange myter og misforståelser, der skal ændres, og en hel tradition i forhold til vores kostråd. En masse politik også, der skal ændres, for at vi kommer i en ny og klogere og bedre retning. I dag, der tager jeg udgangspunkt i de officielle kostråd og sammenligner med det, jeg anbefaler. Og de officielle kostråd, de er jo stadigvæk efter det er jo snart 50 år, vi har haft de der kostråd. Stadigvæk fedtforskrækket. I kostrådene, der kan du læse, at du skal vælge planteolier og magre mejeriprodukter, og du kan også få at vide, at du skal spise mindre sødt, og mindre af det salte, og mindre af det fede. Og når vi ligesom i kostrådene promoverer planteolierne og er bange for mejeriprodukterne, så er det et udtryk for, at vi er bange for det mættede fedt. Vi kan dele fedtstoffer op i de mættede fedtstoffer og de umættede fedtstoffer. Det havde jeg fuldstændig styr på i min skriftlige opgave der tilbage i 97. Det er ren biokemi, at vi har de her forskellige slags fedtstoffer. Men hvad der er sundt og hvad der ikke er så sundt, det er noget helt andet. De mættede fedtstoffer, det er dem, der kommer fra dyreriget primært. Og de er faste ved stuetemperatur, f.eks. smør. Det er fast ved stuetemperatur. Det fedt, der er på kød og så videre, skind på kyllingen, det er også fast ved stuetemperatur. Hvorimod mange af de umættede fedtsyrer, de er flydende ved stuetemperatur, og de kommer oftest fra planteriget, altså de vegetabilske flydende olier. Så det er sådan den tydelige forskel, den synlige forskel på de her forskellige fedtstoffer. Og så ligger der så nogen midt imellem, som der tit er nogen, der har spørgsmål til. Som sagt, I skal endelig skrive spørgsmål i chatten undervejs. Fordi olivenolie, den har nogle enkelte umættede fedtstoffer og også nogle flere umættede fedtstoffer. Hvis man stiller olivenolien i køleskabet, så vil du se, at den bliver sådan semifast. Og det er simpelthen, fordi den også har nogle af de her enkelt umættede fedtsyrer. Så det er sådan meget kemisk, og det er faktisk ret komplekst, det her med fedtstoffer, fordi
der findes så mange forskellige fedtsyrer. Jeg gør sådan her, fordi fedtsyrerne, det er sådan nogle kæder, der sidder sammen i triglycerider. Triglycerider, det er 3 fedtsyrer, der sidder sammen. Olivenolie er den olie af de sådan almindelige olier, der har mest af det her enkelt umættede fedt. Og rapsolien, den ligger så sådan lidt midt imellem. Den er stadigvæk flydende, hvis du sætter den i køleskabet, men den har også nogle enkelt umættede fedtsyrer, og de planteolier, der så har mange flere umættede fedtsyrer, det er de her solsikkeolie, majsolie og vindruekerneolie, som i kostrådene stadigvæk bliver promoveret. Og kostrådene, de bliver ligesom formidlet via nøglehullet. Så hvis du går efter nøglehullet, så følger du de officielle kostråd med at være bange for det her fedt, og bange for det mættede fedt. Og nu er det bare sådan, at de her officielle kostråd, selvom vi får at vide, at det er videnskabeligt funderet, så når man kigger ned i videnskab, så er det desværre ikke helt rigtigt. Vi blev bange for det dyriske fedt og det mættede fedt, fordi det mættede fedt kan få kolesterol til at stige. Men hvad for en betydning det har, det troede vi, at det gav hjertekarsygdomme. Men der er ingen studier fra de sidste mange år. Der er lavet kæmpe studier. Der er ingen, der viser, at når du spiser mættet fedt, at det øger risikoen for hjertekarsygdom. Så det kan godt ske, at det mættede fedt får kolesterol til at stige. Men det er ikke ens betydende med, at du får hjertekarsygdom af det. Så man har lavet et forkert link. Man har sagt, fordi det får kolesterol til at stige, så øger det risikoen for hjertekarsygdom. Og derfor blev vi bange for det mættede fedt. Skriv lige 1 i chatten, hvis det giver mening. Det link, det er bare forkert. Vi kan ikke vise det. Der er ikke noget i al den forskning, der er lavet, der viser, at mættet fedt, når vi spiser det, at det giver hjertekarsygdom. Det er tankevækkende. Og jeg ved godt, det er rigtig svært. Det er teknisk svært at forstå det her. Så det er godt, at du skal ind og høre det en gang til, så gør endelig det. Det er det mættede fedt, vi ikke skal være så bange for. Men der er alligevel noget fedt, jeg anbefaler, at man holder sig fra. I stedet for at skelne mellem mættet og umættet fedt, så skelner jeg mellem naturligt og unaturligt fedt. Og du kan nok godt gætte, hvad jeg anbefaler. Jeg anbefaler at gå efter det naturlige fedt. Det, der kommer fra naturen. Både hvis det kommer fra dyr, altså det mættede fedt, og det umættede fedt, når det kommer fra naturlige kilder. Og hvad er så unaturlige kilder? Jamen, det er alle de her margariner og raffinerede planteolier, som netop blev opfundet, fordi vi blev bange for det mættede. Hjørdis skriver i chatten, jeg kan godt forstå, at man lavede linket dengang. Og Hjørdis, det kan jeg egentlig også godt forstå. Det var egentlig meget nærliggende og logisk. Men det var et meget stort projekt at sætte i gang og sætte verdens befolkning til at være bange for det mættede fedt, uden at man egentlig havde videnskabeligt dokumenteret det, at det bare var en teori, man havde. Den er svær at rulle tilbage, men der er virkelig stort behov for, at vi ruller den tilbage, og i stedet for kigger på det naturlige fedt og det unaturlige fedt. Alle de her raffinerede planteolier, de skader kroppen. Så vi har løst et problem, der ikke var der, ved os dermed skabt et nyt problem. Fordi, som jeg nævnte til at starte med, vi er blevet tungere og tungere, vi er blevet mere og mere kronisk syge, der er virkelig behov for, at vi gør noget andet. Mange af de her planteolier har et højt indhold af det, der hedder omega-6 fedt. Og omega-6, og måske har du også hørt om omega-3 fedt, de har sådan et samspil i vores krop. Og både omega-6 og omega-3 er det, vi kalder essentielle fedtsyrer. Og når noget er essentielt, så har vi brug for at få det tilført med kosten. Så vi kan ikke overleve uden både omega-3 og omega-6. Der findes også essentielle aminosyrer, det er dem, vi får fra proteiner. Og det, der er lidt tankevækkende, det er, at der findes altså ikke nogen essentielle kulhydrater. Så vi kan godt overleve uden at få tilført kulhydrater. Vi kan ikke overleve uden at få tilført de her omega-3 og omega-6 fedtsyrer og nogle af de forskellige aminosyrer fra proteiner. Så det er vigtigt at få det med kosten.
Det der er med omega-3 og omega-6, nu skal jeg fortælle det ganske kort i dag, det er selvfølgelig noget, vi kommer mere ind på i vores Triva Plus diabeteskursus, men for lige at forsøge at give en overordnet forståelse af det, så omega-3, som vi gerne vil have, som er fra fisk, det vil vi gerne have mere af, fordi vi faktisk får for lidt, det er antiinflammatorisk. Det sænker betændelse og inflammation i kroppen. Du har sikkert hørt om antiinflammatorisk kost. Det er noget, vi anbefaler at spise, fordi det sænker betændelsen i kroppen. Og især hjertekarsygdomme er meget afhængige, eller risikoen stiger med de her betændelser. Det er der rigtig mange af vores livsstilssygdomme, gigt og alle mulige skavanker, man kan have i kroppen og ubalancer, der opstår på grund af det her inflammation. Så omega-3 sænker inflammationen i kroppen. Omega-6, det øger inflammationen i kroppen. Det er proinflammatorisk. Og vi har faktisk fysiologisk set brug for, at vi kan have inflammation. Vi har brug for betændelse som en del af vores immunforsvar. Når det sådan er akut, at vi har det. Kronisk betændelse, det er ikke særlig godt. Det er ligesom stress. Det har vi brug for akut, men vi har bestemt ikke brug for kronisk stress. Så det, der er brug for i kroppen, det er, at der er balance mellem omega-3 og omega-6, ligesom så meget andet. Men når nu vi igennem mange år har fået promoveret de her planteolier, og der er planteolier, det bliver brugt rigtig mange steder, det er også billigt i rigtig mange sådan af de dårligere fødevarer, så får vi alt for meget af det her proinflammation i kroppen. Så alt for meget proinflammatorisk omega-6, det øger alle de her livsstilssygdomme. Så du skal ikke helt lade være med at have det, men de fleste af os skal nok få det, vi har brug for. Så undgå for mange af de her planteolier, selvom at det er præcis det, du får at vide i kostrådene, at du skal spise, så er det faktisk rigtig, rigtig uhensigtsmæssigt. Og det skal man bare slå op i en helt almindelig biokemibog for at lave den sammenhæng. Så det er ret uhensigtsmæssigt, at de holder fast i den her uheldige frygt for det mættede fedt, der så fører alle de her uheldige ting med sig. Det, der er så fantastisk ved det mættede fedt, det er, at det faktisk er neutralt i kroppen. Det er hverken proinflammatorisk eller antiinflammatorisk. De fleste studier, nogen viser en lille gavnlig effekt for helbredet, men det er egentlig ret neutralt. Yes, I skriver 2. Kenneth spørger, hvad er proinflammation? Proinflammation, det er, at det fremmer, altså øger inflammationen i kroppen. Og inflammationen, det er betændelse. Så vi har brug for, at der er balance i det. Det mættede fedt kommer som sagt fra dyreriget. Og hvis man lige kigger i spejlet, så kan man faktisk også se, at vi også er dyr. Og vi består også af kød og muskler og fedt. Det mættede fedt. Så vi består selv af det, og det er ikke farligt at spise det. Det smager rigtig godt. Det mætter rigtig godt. Og det giver en god følelse i kroppen. Det er ikke det nemmeste lige at slippe fedtforskrækkelsen, fordi de officielle kostråd stadigvæk er fedtforskrækket. Men vi kan jo hele tiden se på folk, der stille og roligt slipper den, når de mærker forskellen på kroppen, at det virkelig gør en stor forskel. Tove spørger, kan man få en liste over, hvad vi må spise? Der er blandt andet en liste i min bog, så den kan jeg anbefale at købe, eller man kan også streame den og lytte til den. Låne den på biblioteket. Jeg skal nok lægge et link til den her nede under. Det kræver lidt mod at gå imod de her officielle kostråd, og gå imod måske også det, ens læge står for. Derfor har vi også læger med på holdet hos Triva, som man kan få en snak med som medlem, sådan at man kan være helt tryg ved, at der er styr på medicinen, der er styr på tallene, og det vi går målrettet efter, det er at sænke langtidsblodsukkeret. Når vi sænker det, så kan du også begynde at skrue ned for medicinen, hvis du får medicin. Og der er flere, der spørger, om man kan være med, selvom man har prædiabetes, altså lettere forhøjet blodsukker. Og ja, det giver rigtig god mening at melde sig til, hvis man ved, at man har prædiabetes, fordi så kan vi undgå, at det udvikler sig til diabetes. Der er ingen grund til, at det først skal udvikle sig. Det er et af de store problemer i vores sundhedsvæsen, at mange læger først reagerer, når tallet det bliver 48, det bliver rødt på skærmen, så begynder de at snakke diabetes. Det er meget bedre at forebygge. Så hvis du har fået målt, at du har lettere forhøjet blodsukker, der ligger på 42 eller derover, måske også 40 eller 41,
så giver det rigtig, rigtig god mening. Kim skriver, at mine sukkertal faldt fra mellem 16 og 28 til under 10 på 15 dage. Tak for at dele det, Kim, fordi når man starter på det her, så går det rigtig, rigtig hurtigt, og det er super motiverende. Anne skriver, super bog, og tak for dig. Spis dig fri og tribe. Har nu spist mig ud af al medicin. Det er mega godt. Både diabetes, kolesterol og blodtrykspiller har lægen også taget væk i dag. Ej, hvor er det godt, Anne. Mega godt gået, og det er jo det, vi går efter. Fordi mindre medicin betyder også mindre bivirkninger, større velvære, større overskud og energi i hverdagen. Så det er rigtig, rigtig godt. Jeg elsker at tale om det her fedt. Det er desværre stadigvæk kontroversielt, men det flytter sig i den rigtige retning. Det skal nok komme. Historisk set ved vi, at det tager lang tid at ændre de her ting. Der er nok nogle diætister og andre sundhedspersonale rundt omkring, der skal gå på pension først, før vi sådan rigtig får det slået igennem. Men det er videnskabeligt dokumenteret. Der er masser af videnskab, jeg henter frem i den her bog også. Så sørg for at læse den. Hvis du ikke har læst den, bliv klogere på det. Hvis du er interesseret i at få resultater, ligesom Anne har nævnt det her i dag, så er vi klar til at hjælpe dig.